God morgen. Så kraftedeme i Sverige igen. Og jeg har 2 gamle gutter med. Og vi skal løbe vaseløb på tirsdag. Så jeg har tænkt mig at lave endnu en videoblog omkring det. Og lidt andre ting, der kommer til at ske. Lige nu så er vi ude og kigge på den anden gård. Som er Flemming overvejer at købe. Det er virkelig koldt land. Minus 17 grader til det. Og min skijakke og hulgården, det ligger i bunden af tasken ind i bilen. Så vi skal ud og hente startnummer, vi skal hente noget ski, vi skal lege noget snowboard og lidt forskelligt. Så alt det kommer til at se det der senere. Så er vi ved vaseløbsstarten. På vej ind for at finde mit startnummer. Se hvad det er til dig. Der plejer at være alt muligt fedt. Så følg med. Fede nyheder. 45 km blev til 90. Tak Brøben. Det fik jeg at vide i går aftes. Og fik gennemfrisket det her til morgen. Hvor jeg regnede med at jeg skulle løbe 45. Så det betyder bare at jeg er frisk når jeg skal træne CrossFit onsdag. Fordi du skal køre også tirsdag, så det er du nok ikke. Jo da. Jeg har en aftale kl. 7. 8. 7. Ja. Okay. Har du det? Ja. Der sover I stadig. Ja. Det gør vi. Det gør vi. Det er ikke sikkert, at jeg henter jer. Jeg skriver mig en besked. Jeg gider ikke hente jer. Tag bussen. Efter lidt komplikationer, så fik jeg udleveret startnummer og så videre. Jeg viser posen her senere. Nu er vi gået ind i selve shoppen, og her er alt til langrand. Prøv lige at få styr på ting. Så, alt til langt. Alt hvad øjet begær i forhold til langrendsudstyr. Vaseløbstrøj. Ny. Jeg kan ikke komme helt to. Nej. Jeg prøver det. Handsker. Handsker. Nej. Flere handsker. Mange flere handsker. Andet tøj. Alle kigger på mig med det kæmpe kamerastativ. Strømmer. Glem dem her. De er gerne færdigt, som løb i sidste år. De er gode. Jeg prøver ikke. Craft er vist den store sponsor i forhold til langrendsstøj. Der står Craft på alt. Så. Jeg glemte min nemme, så jeg godt huske det. Jeg venter. Blum. Bare sommerligt. Vinterferie. Rigtig skidt. Snowboard. Næste butik. Der bliver shoppet en del af, eller jeg har ikke købt en skid. Men det bliver der.
Det her er noget af bakken, det skal godt være. Det ser ikke så slemt ud. Når vi kommer derud, så vælter vi. Det her Så løber der ned i Salbakken der. er den anden vej. Så lige så ned, så svingte det sådan rundt. Det var bare for stå. Jeg er allerede fortrudt. Så for mig ikke derovre, jeg ikke kunne komme tilbage. Ja. Så kom vi frem til hytten efter en lang dag. Meget lidt søvn. Men det er fandme dejligt at være fremme. I morgen kommer der ske en masse fedt. Jeg har sat nogle hints på, eller teasers på Instagram. Coach Birk, som I kan se. Ellers så subscribe. Tryk synes godt op, hvis I kan lide videoen. Og så vil jeg lave en super fed video i morgen. Jeg kan slet ikke vente med at vise, hvad der kommer til at ske. Hej!